Hvis du mangler at vedhæfte dokumentation til din ansøgning, modtager du en e-mail fra os, hvor vi beder dig om at vedhæfte den manglende dokumentation. I mailen får du et link til ansøgningsportalen. Klik på linket for at komme videre. Du skal nu logge ind i ansøgningssystemet. Det er vigtigt, du logger ind på samme måde, som da du oprettede din ansøgning. Du kan nu se, at vi mangler dokumentation fra dig under den fane, der hedder status. Her står der rykket for dokumentation. Du skal nu gå ind og vedhæfte din dokumentation. Gå ind under fanen aktion og klik på rediger ansøgning. Klik nu på næste, så du kommer ind under krav og forudsætninger. Her skal du nu uploade din manglende dokumentation ved alle de gule felter. Du skal vedhæfte din dokumentation i både bestået videregående uddannelser og ikke færdiggjorte videregående uddannelser. Også selvom du for eksempel ikke har bestået en videregående uddannelse, så skal du altså vedhæfte dokumentationen i den boks alligevel. Det må gerne være det samme dokument i begge bokse. Udfyld nu felterne med dine oplysninger. Du skal nu vælge den dokumentation, du vil vedhæfte. Klik på Upload. I feltet med kursus og fagbeskrivelser skal du navngive det dokument, du uploader. Når der ikke er flere gule felter, klikker du videre på Næste i toppen af siden. Du kommer nu videre til Vis ansøgning. Her klikker du videre på Næste. Du kan nu sende din ansøgning igen med den nye dokumentation, du har vedhæftet, ved at klikke på Send ansøgning. På statussiden for dine ansøgninger kan du nu se, at din ansøgning står som gensendt. Det betyder, at du nu har sendt din ansøgning til os.